Så fint. Goddag derinde på den anden side. Du tænker at prøve at tage en flyvetur sammen med mig. Jeg underviser i en fantastisk vejrtræningsøvelse, og vejrtræning er universelt, og der er heldigvis ikke nogen, der har monopol på det, der foregår. Men en gang imellem kan det være meget rart at få en lille introduktion til, hvad det egentlig er, der foregår. Det, der sker med den her form for vejrtræning, det er, at vi får en masse ilt i kroppen, og det gør, at vi mærker en summen, og det er helt ufarlig tilstand at være i kroppen. Men for nogen kan det være lidt grænseoverskridende første gang, så hvis I laver det her, I føler, at I får lidt ubehageligt, så eventuelt tage kontakt til mig, så kan vi finde ud af noget, med jeg kommer ud og underviser jer. Men det er meget, meget simpelt. Trækker vejret ind igennem næsen, alt hvad man kan, ligesom op i brystet. Og så slipper man bare vejret, ligesom om luften bliver op i den øvre del af lungen. Det gør vi 40 gange. Når man har trukket vejret 40 gange, så den 40. indånding, der holder man vejret, og så lytter man bare til kroppen. Gå ind i kroppen og lyt, hvad der foregår. Og så hold vejret så lang tid I kan. Jeg prøver at vise. Prøv at trække vejret sammen med mig. 14. 20. 30. 39. 'Bagefter træk vejret lige stille og roligt et par runder, et par omgange, og så gør det igen. En god måde at starte op på, det er, at man starter med 40 indåndinger, holder vejret så lang tid man kan. Så laver man 50 indåndinger, så lang tid man kan, holder man vejret. Og sidst så laver man 60 indåndinger og holder så lang tid man kan. Prøv den af, lad mig høre, hvad I synes om det.